Har lidt og skynder mig så ind. Sør på bitchen, luksus, dule, det må være hende. Figuren er nøgen, skide station. Hun er level 17, jeg er level 5. Hun har mange mons, og jeg har ingen. Går i gang i dag med en snedig hackerplan. Og der er hendes ærlighed og cyberskærlighed, så han kan se, at jeg er den sejeste i højhuset. Jeg siger langt, og nogen der spiller luske lige forbi. For ham er jeg kun en newbie. Får fat i hendes sprog og profil, klæder hende creme og laver et frækt smil. Griner for mig selv og skriver til ham.